Hej, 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 og velkommen. Og velkommen tilbage til jer, der er med at kigge hver gang. Nu lavede jeg en konkurrence i sidste uge med, at man skulle tegne et ansigt på 3 minutter. Den synes jeg var rigtig, rigtig sjov, og jeg fik rigtig meget godt feedback på det. Og der var der en del, der også var med. Og der lavede vi så en lodtrækning om onsdagen, da jeg gik live og fandt en vinder der. Jeg tænker, at vi skal gøre det samme, men den her gang med kort. Så den her film her kommer op i morgen tirsdag. Vi så ser den. Eller når I så ser den, så er det så i dag. Ja, det er sådan lidt rød. Jeg filmer det en dag før, nemlig. Men jeg trækker lod på onsdag den 28. august kl. 20, når jeg går live. Og det gør jeg jo så inde i vores, hvad hedder de der, de hedder begivenheder. Det er sådan, det var. Men i hvert fald, vi skal lige rette den her. Var det lidt, der var meget sådan der måske. Jeg beklager lige. Vi skal lave et kort på 5 minutter. Jeg har forberedt lidt. Jeg har lavet noget udklip. Jeg klipper lidt ud. Jeg har forberedt til et par små emner her, hvor jeg tænker, at jeg måske lige skulle lave et kort med. Der er sådan lidt af hvert her. Som I kan se. Jeg tror, vi laver den her. Ja, jeg tror, vi laver den her i dag. Og alle de andre, de ligger jo så bare klar til, at bare kan blive lavet. Jeg har gjort det nemlig, at mange gange så er jeg løbet tør for kort. Og så er der lige pludselig en, der har fødselsdag, og så kan jeg bare ikke sende noget kort. De skal først lige lave et, så nu har jeg forberedt lidt. Og som I kan se, jeg har slet ikke klistret noget som helst overhovedet. Jeg har bare fundet de her 4 elementer. Og så har jeg fundet nogle tekster, jeg tænker, at jeg kan bruge nogle af. Jeg har fundet lidt af hvert her, men kortet i sig selv vil blive rigtig, rigtig flot på grund af døren her. Jeg prøver lige at vise den her. Prøv lige at se her. Er den ikke flot? Men lad os prøve på 5 minutter. Jeg har taget tid her. Jeg kan lige prøve at kigge her. Hov. Sådan der. Jeg ved ikke, om vi kan se her. 5 minutter. Og så når jeg trykker start der, så tæller den ned. Tror jeg. Måske. Eller er det et stopur? Nej. Det er det indenunder. Yes! Så jeg har det hele klar. Jeg har også noget tape her. Og hvor blev min lim af? Den blev her. Min bogbinderlim. Og nogle puder her. Og noget dobbeltklæbende tape. Jeg ved ikke helt, hvad jeg tænker endnu, at jeg skal proppe på endnu her. Ja, lad os lige se. Vi kunne måske også putte noget lærred på her. Lad os lige klippe et lille stykke af. Sådan så det også er forberedt her. Så det er sådan her. Bare klipper. Klipper lidt op her. Sådan der. Der kan godt lige have lidt ekstra ved hånden her. For som sagt, så er der kun 5 minutter til at lave kortet her. Så skal vi hoppe ud i det? Jeg starter. 3, 2, 1, nu! Godt, vi har den her. Den skal vi have noget lim på. Ej, det er sjovt det her. Vi gør lige sådan her. Og det må lade sig også meget fedt på den side der. Må vi se, om vi kan skille det ad her. Jeg skal lige bruge sådan en her. Den er godt nok dum. Sådan der. Det var godt nok noget dumt lignende, det her. Hvor er det her? Og den her tænker jeg, vi skal sætte her. Med den her et eller andet sted.
Lige der måske. Det passer meget fint. Så skal vi have den her på, tror jeg. Lige her. Det passer også meget fint der. Vender lige den op. Jeg tror, I kan se det hele her. Sådan der. Jeg har 3,5 minutter tilbage. Ja, ja. Der var jo nogen, der havde skrevet i den der udfordring der. Med at lave et kort på 5 minutter. Jeg tror faktisk også, det var Jytte. Og jeg synes, at det var da en vildt fed idé. Og så kom Helle lige med den der idé der i sidste uge. Med... der ligger vi krydder på den her. Men jeg skulle tegne, eller hun gik i gang med at tegne på 3 minutter, så tænkte jeg, åh, det vil jeg da også lige prøve. Så filmer jeg det der. Og så kan vi jo lave konkurrencer ud over det. Så hvis I har nogle gode idéer til nogle sjove konkurrencer, ligesom dem her, så hold jeg ikke tilbage, sig det endelig. Jeg synes, det er super sjovt og super fedt. Og der vil være, nogle gange vil der være store konkurrencer, eller store gaver, og nogle gange vil der være små gaver. Det er sådan lidt af, hvad jeg lige kan finde i kassen. Jeg har lavet sådan en kasse, som ting, jeg ikke har brugt i over et år. Eller et halvt år. Noget er det også helt nyt. fordi det er et fejlkøb. Vi ser, hvordan vi vil have den her hængende her. Vi vil have den sådan her. Det vil vi gerne, tror jeg. Sådan. Ej, sådan her. Så det er sådan lidt forskelligt, hvad jeg har, og hvad jeg lige får taget op af kassen. Bare se her. Godt, så skal vi jo lige måle her. Det har vi nemlig glemt. Jeg har glemt at skære det til. Ja, bare se her. Hvis vi siger 14 her. Ja. Jeg håber, I kan se det. Vi ser 14 her. Det gør vi ikke. Vi ser 14,5. Der. Vi ser 14 her. Minus 2. Nej, det gør vi ikke. Vi ser bare 14. Sådan der. Så skal vi se, hvad den siger her. Vi skal nok have klippet lidt af den her side. Ikke, lad os lige prøve at kigge over. Det var lige lidt. En lille dut. Og vi gemmer selvfølgelig dem her til en anden god gang. Sådan der. Så finder jeg lige et hvidt karton her. 41 sekunder tilbage. Så den her på her, tror jeg. Jeg tror bare lige, vi limer. 30 sekunder. Kom så, kom så, kom så, kom så, kom så. Det kan man slet ikke. Det kan man slet ikke noget. Kom nu. 18. Sådan der. Det går godt nok hurtigt, vil jeg sige. Hold da op. Ja. Men det er også fordi, jeg havde glemt at skære den her til. Så der mister jeg lige et halvt minut der. Så jeg tror bare, vi prøver at passe den her på hernede. Og siger, det var det. Den skal jeg på en fed på. Jeg kan putte tabeller oven på en hvid måske, hvordan det bliver, det ser ud. Det vil ikke se særlig godt ud. Jeg tager den der. Puha, det er sådan, at jeg fik helt spid på panden af det her. Nå, men det var da skide sjovt. Det var det der helt bestemt.
Det var ikke noget glas. Bare for det. Det var en af mine blokke der fra stempelhaløjen. Så den helt ud til. Sådan der. Og sådan der. Så klipper vi lige lidt af her. Sådan der. Så er vi lige der. Så vi lige kan bytte af her. Så. En kærlig hilsen. Ta-ta-da. Og så har vi et fint kort. På 5 minutter. Puh. Det kan I spide på panden. Men bare se, man behøver faktisk ikke så meget. For at det kan komme til at se meget godt ud. Så jeg er tilfreds. Jeg glæder mig til at se jeres. Jeres bidrag til konkurrencen her. Og husk, at man kan deltage. Helt indtil jeg går live, faktisk. Og så trækker jeg lod, når jeg går live. Det er noget af det første, jeg gør. Yes, det var bare det, jeg ville. I må have en rigtig dejlig dag, og vi ses derude. Hej hej!